Wow, drømmer jeg? Eller er det her rigtigt? Jamen, jo. Jamen, det er jo rigtigt det her. Det er jo alle jer kære, fantastiske, forrygende og helt enestående og unikke seere, som sidder lige netop der og kigger på mig i dette øjeblik. Jamen altså, jeg må jo sige, jeg er jo beæret. Jeg er jo simpelthen så beæret, og at I nogle gange vil kigge med her i udsendelsen Backstage. Og så er det, jeg undrer mig over, hvorfor er det, I kigger med? Jeg tror, jeg ved det. Det er jo fordi, I vil se noget om de kendte. Jamen selvfølgelig vil de se noget om de kendte. Det er klart, fordi det er jo lidt spændende. Og så kan vi også sådan, ligesom sætte jer lidt tilbage i sofaen derhjemme og drømme om, at hvis det nu var jer, der var kendt, jamen altså, så kunne vi jo tage rundt og opleve en masse og tage ud og optræde for folk og få skrigende fans og masser af autografer skulle I give osv. Og det kunne jo simpelthen bare være helt, helt, helt super godt. Så det kunne jo være en rigtig spændende hverdag. Men nu er jeg i hvert fald mulighed for ligesom at kigge lidt med her og drømme lidt hen i den verden. Men så er det jo også, jeg skal præsentere jer for en mand, som, ja, for det første, så er han ejer af CB Ole B. Booking. Han er jo manager, så han har jo alle de her kendte mennesker inde i hans dagligdag. Så for ham der er det jo ikke noget specielt, fordi det er jo bare de mennesker, han kender. Så derfor er det jo mig en kæmpe stor ære, at I nu engang også skulle præsentere alle jer kære seere ude for selveste... Stig Ulriksen. Tak skal du have, Jan. Hvor er det skønt. Jeg lagde mærke til, at det er slet ikke fantastisk nogle gange. Nej. Og det betyder faktisk, at jeg egentlig har tabt endnu en gang i oddset. Er det rigtigt? Jeg havde spillet på, at du havde sagt det 5 gange den her gang. Ja, nej, men jeg sidste gang var du oppe på 4, og nu er vi altså nede på 0. Hvad er der sket? Nej, jeg satte det ikke engang, ikke? Nej, du gjorde ikke. Jeg sad faktisk og satte streger, og jeg nåede ikke at sætte nogen streger overhovedet. Det er lidt forfærdeligt. Nå, jamen, men hvordan er det for dig at være kendt, Jan? Kunne jeg godt tænke mig at vide. Jo, men altså, du ved, når man skal ud, så skal man jo lige sætte en halv time ekstra af, når man skal ned og handle ind. Fordi man skal jo lige have skrevet alle autograferne først og så videre, ikke? Du skal sende konen og børnene afsted først, så de kan bede om autograferne, når du kommer til supermarkedet. Ja. Det er det. Jo. Sådan er det jo. Ja, det er det. Altså, du ved, man skal have lidt mere tid til det. Jeg kender det godt. Men kunne vi ikke søge efter folk her i programmet egentlig, som kunne stå og kræve autografer fra os, når vi kommer rundt? Jo, det kunne være rigtig godt. Havde det ikke været skønt, så kan vi føle os som kendte. Ja, men det er jo det. Ikke? Det er jo det. Også fordi det er så besværligt, at jeg skulle sende familien ud hver gang og bede om autografer. Er det ikke rigtigt? Jo, det er rigtigt. Men Stig, jeg skal jo lige ønske dig tillykke. Tak skal du have. Med hvad? Jamen altså, du har jo lige fået dig, det vil være et stykke tid som en jaguar, ikke? Jo, ja. Det er rigtigt. Altså, nu må jeg mangler bare et bur til den. Er det rigtigt? Ja. Nå, okay. Altså, nu må jeg jo sige, altså jeg har jo kørt i Toyota Mark 2, og jeg har jo kørt i Porsche og Ferrari og Lamborghini og Corvette Stingray og Honda NSX og så videre. Men jeg har jo aldrig kørt en Jaguar. Skal vi ikke tage en tur her bagefter? Jo, men så skal jeg vaske bilen først, hvis du skal filme det simpelthen. Okay. Fordi det er et par dage siden, den blev vasket. Ja, okay. Men Stig, vi har jo faktisk... Jeg tænkte på, at vi har en gæst med. Måske kan vi lokke hende til at vaske den, sådan mens vi laver programmet færdigt. Ja, det kunne vi jo selvfølgelig. Så er det jo skændende ren til det er det, jeg mener. Og så kan vi lige få filmet det. Du plejer også at køre en runde i det der studie hotline. Ja, jamen det gør jeg nemlig, så jeg er ret trænet i det der med at køre de fede biler. Ja, det er det. Selvom det er korte ture. Ja, det er korte ture, men... Hvor høj hastighed når du op på det, når du drøner rundt om hjørnet med bilen? Det vil jeg helst ikke sige, fordi den når ikke så højt. Det gør det ikke, Stig. Men ved du, Stig, altså for det første, så har vi jo, eller vi skal jo have din stjerne her på et senere tidspunkt her, om ikke så lang tid her i studiet jo. Og, men inden da, der skal vi jo ligesom have et spørgsmål fra seerne. Skal vi det? Er vi begyndt at lave om på det simpelthen, så vi tager det før nu og i stedet for efter? Fordi, så kan jeg slet ikke finde ud af det snart. Nej, men nu skal du have lov at præsentere din stjerne, og hun kommer til at fylde en del af programmet. Ja, det gør hun. Og det er jo noget med, at jeg bliver... Og det er jo egentlig ikke, fordi hun er stor. Nej. Altså på den måde. Nej, men det er jo noget med, at så skal jeg bare jase ud med det hele. Jeg plejer jo at sidde her, ikke? Og så det er faktisk, ja. Nu skal jeg så være totalt ærlig for dig, over for dig, ikke? Det er simpelthen, fordi vi har flere seere, der har skrevet ind til os og smurt, om jeg ikke kunne have en smukkere studievært ved siden af mig. Det tror jeg og gerne kvindelig. Og derfor er det jo så, at du bliver skiftet ud med Louise i dag. Er det rigtigt? Men så er dine kvindelige fans, de får dig selvfølgelig tilbage igen i næste program. Jamen altså, kan det blive bedre end mig? Altså, det vil jeg nok sige. Det kan folk jo selvfølgelig vurdere, når de nu har set Louise i stedet for. Ja, okay. Og så må jeg så krydse fingre for, at folk ikke skriver ind og siger, kan Louise ikke blive med i studieværd i fremtiden? Ja, det duer ikke, hvis de gør det. Det duer simpelthen ikke. For så får jeg slut med alle de stjerne. Nej, men jeg har jo et spørgsmål fra Susanne Hansen fra Rødkærsbro, ikke også? Ja. Og det er jo til dig, Stig, som så vanligt, ikke også? Hvornår startede Burhan G med at indspille musik? Og hvor mange hits har han lavet indtil videre? Kan du svare på det? Nej, det kan jeg ikke. Han lavede mange hits. Ja. 4 eller 5 hits har han lavet i morgen.
Mm-hmm. Og spørgsmålet er, hvornår man definerer et hit. Altså er det når det ligger nummer 1, eller er det, når det kommer op som nummer 9 på charten? Det er spørgsmålet, ja. Ikke? Ja. Men han har lavet 4-5 hit, og han startede sin karriere med at synge egentlig sang han i Københavns Drengekor. Okay. Hvilket man jo ikke umiddelbart tror. Nej, det regnede jeg ikke. Senere så kom han ud og spille med Outlandish, hvor han sang koret. Åh, ja, de var også gode. Og lagde faktisk også... Han var faktisk manden bag en af deres Outlandish hits, så, ja. Så det er faktisk ikke så dårligt. Okay. Og jeg var ude med Burhan G for ikke så lang tid siden. Ja. Sammen med Medina og ham, og så Joey Moe, og så Outlandish. Mm-hmm. Så det var en rigtig sjov tur, vi havde der. Desværre så filmede vi ikke noget for den tur. Nå, så, nej, okay. Jeg kunne godt se, at du sad og tænkte, nu kommer der noget godt materiale, men vi filmede ikke. Nå, ej, det er jo ikke godt. Ja, det er noget værre noget. Men altså, Burhan G, han er jo en fantastisk sanger. Det må man sige, ikke også? Da. Altså, han gør det godt jo. Og han har mange hits. Altså, sammen med Medina er han vel toppen af poppen i øjeblikket, ja, ikke? Ja, det den må man sige, ja. Men Stig, nu sidder jeg jo under og kigger ned på de der fine sko. Er det Hollywood-sko, du har fået på i dag? Sådan, jeg skal lige se dem. Sådan her. Ja, altså det er simpelthen Hollywood-sko. Ja. De er købt på Sunset Boulevard i Hollywood. Ej. Simpelthen. Og ham der, Tom Cruise. Ja. Han har også nogle. De er så lidt mindre. Det her er størrelse 43. Hans det er størrelse 41. Jeg tror nemlig, I skiftede til at gå ind, nemlig. Ja. Ja, men det gør I ikke alligevel. Det gør vi ikke, nej. Men Kalle han havde sagt, at vi havde det her flotte vand her i dag. Ja. Og så fortalte han mig, at han gerne ville have, at vi sad på sådan en slags tømmerflåde. Ja, for kære seer. Men han havde ikke noget at få købt tømmerfloden ind. Nej, det er jo det. Det er jo det, der er frygteligt. Hvis man lige kigger her, så kan man se vandet her. Ja. Så jeg tænkte, hvis vi nu tager dem her på og sætter dem sammen sådan her, og så man lige filmer ned. Nu kan man selvfølgelig ikke se dem sådan, sådan der. Ja. Så kan man sådan se noget, der minder om en tømmerflåde. Ja, det er rigtigt. Ja, og det må altså så du indtil du får købt den her tømmerflåde. Ja. Jamen, det er rigtigt. Men Stig, vi har faktisk også lidt premiere, kan man sige. I hvert fald på vores baggrund. Ja, fordi det her, det er jo faktisk den nye backstage baggrund, som vi kommer til at bruge fremover. Og jeg kan sige, at der var hård afstemning omkring det, fordi at du havde det der billede med, hvor du lå ligesom Burt Reynolds på det her bjørneskinstæppe. Ja, ja, det var godt, ikke også? Det var rigtig godt, og det var jo svært valg, vi egentlig stod overfor. og det, som man kan sige, vi havde uafgjort rigtig mange gange jo. Ja. Fordi at du blev ved med at stemme på det med bjørnskindstæppet, og jeg stemte på det her. Ja. Og der kan man så sige, at det var heldigt. Det var så lidt uafhængigt. Det var super heldigt, at produceren så skar igennem og sagde, at det bliver altså de høje bygninger, som har bjørnskindstæppet vendt til Studio Hotline-udsendelsen. Ja, det er rigtigt. Ja. Okay, sådan er det. Jeg synes, at vi skal simpelthen, fordi jeg ved jo, at Louise, hun sidder jo og venter, ja, spændt på at komme ind. Lige nærheden. Og jeg kan se, at vores producer er begyndt at få telefonopkald fra nogle seere, der gerne vil have Louise ind i stedet for dig. Ah. Ja, det er frygteligt. Det er rigtig frygteligt. Det tager dig det, fordi jeg kan godt lide at sidde her. Det er det. Så jeg tænkte på, skal vi ikke tage lige et lille klip med Louise? Jo. Og det er altså ikke lille fregnede Louise, vi har inde i den. Nej, okay. Det er det ikke. Nej. Det er selveste Louise Espersen, som er den nye store stjerne på danstophimmelen. Uha, det bliver altså spændende. Ja, jeg glæder mig til at se. Lad os tage et klip. Okay. Kommer her. Det er ikke nemt at skulle være sig selv, men det kan jo gøre os med lidt lykke og held. Først så bliver man født, og så bliver man døbt. Nogen de bliver solgt, de allerfleste købt. Men vi er dog nogen, som ikke er til salg. Jeg sætter min hat, som jeg vil, og sætter den gerne på spil. Jeg bærer min byrde med smil, for alt er et spørgsmål om stil. Men æg og til, så kan på det. Eller også her er det bare mig, der er så pokkers dig. Jeg sætter min hat, som jeg vil, og sætter den gerne på spil. Jeg tager mine kløer. Jamen hold da op, hun synger da godt. Hun synger fantastisk, ja, det gør hun. Ja, det må man da sige. Ja. Altså, men hun er også været i fjernsyn nogle gange og så videre, ikke? Jo. Det begynder man måske at synge lidt bedre, når man ligesom kommer på skærmen. Nej, Louise altid sunget godt, lad os sige det for dig. Okay. Og det der er, det er, at man jo selvfølgelig også, desto mere scenevandt man bliver, og desto mere man optræder, desto bedre bliver man jo. Ja, det er jo det. Sådan at vi to bliver også bedre i studiet, og det vil sige, allerede inden for en 15-20 år, så tror jeg, vi når op på Jesdorf
Petersen-niveau, faktisk. Det kunne være rigtig fedt. Det var rigtig fedt. Ja. Men skal vi... jeg vil helst ikke være ham, der mister håret. Kan vi lukke dig til at miste håret, ligesom Jes Dorf Petersen så? Altså, jeg er jo heller ikke glad for det der med at miste håret, det må jeg også sige. Jeg synes, det er skidt. Altså... Måske kan man lave et eller andet make-up, vi får en eller anden... Det gjorde de gamle film, der fik man sådan en gummibold over hovedet. Super hovedet. Så kan det godt være. Så kan du være Jes Dorf, og så kan jeg være den yngre Jes Dorf. Og du skal altid have de gode, var. Men det vil jeg da allermest helst. Det vil du godt se, men vi skal altså have Louise i studiet. Folk ringer ind og siger, lad os varme jegen ud, lad os få Louise ind. Ja, det er trist at være på udskiftningsbænken, jegen. Ja, det er det. Det er lidt træls. Men jeg må hellere lige hen og byde sin velkommen. Det synes jeg er en god idé. Okay. Velkommen til, Louise. Tak skal du have. Lad os sidde ned. Tak. Hej, Louise. Tak. Hvordan var det at hilse på den berømte jegen Bertelsen? Du fik jo lige et kort hej til ham, da han gik. Ja, ja, men det var da vældigt. Også fordi det var kort, ikke? Jo. Oh, ja. Louise, vi har været på tur rundt i Danmark. Ja, det har vi. Jeg har været med på nogle af dem. Ja. Du har været med på alle sammen. Ja. Hvordan har det været at skue rundt i Danmark og synge? Det har været helt vildt fedt, og det var kanon sjovt, og jeg nød hver aften. Jeg synes bare, det er så dejligt at være rundt med dem. Også når man får lov til at synge det, så man... altså rigtig godt kan lide og bare synge det for en hel masse mennesker, som rigtig godt kan lide dansk top. Det er bare dejligt. Mm. Og hvem er dem? Fordi det ved seerne jo egentlig ikke. Det ved du og jeg. Men hvem er dem, hvis du sådan lige skulle præsentere dem, der var med på turen? Jamen det er jo, der er jo Campe Otto og Kirsten Sigård og Kjell og Hilda. Og så orkestret, det var Gemalerne, Birte Kjærs orkester. Så det er nogle gavede nogen, jeg var ude med, og de har jo lært mig en hel masse, og fantastiske mennesker, rigtig søde alle sammen. Når du siger, at du har lært en hel masse, hvad er det, du kan lære af dem? Jamen, jeg har lært at tro mere på mig selv, og de giver mig jo råd, hvordan jeg så kan gøre det, og jeg kan sådan se på de andre, når de optræder, hvad de gør, og når man så kan jeg gøre det for at slappe mere af, eller ja, altså få nogle gode fif af dem, og de beroliger mig rigtig meget, og det er ligesom, altså vi er jo en hel familie, når vi er ude, og vi snakker om alt, og griner, og har det rigtig sjovt sammen. Så altså, ja, det er jo, hvordan jeg kan tro mere på mig selv, og give råd, og sådan. Det er det, jeg kan lære af dem også. De viser mig, hvordan jeg skal, altså de giver mig råd, hvordan jeg kan altså udfolde mig, og altså, ja, sådan noget. Og jeg har jo set dig fra starten af turen af, og jeg har set dig i slutningen af turen også. Og jeg kan jo godt se en enorm forbedring undervejs. Og det kan vi selvfølgelig se nogle klip af lige om lidt her. Ja. Men for at gå lidt tilbage i tiden, hvad fik dig til at begynde at synge? Jamen, jeg har altid sunget lige fra jeg var lille. Jeg har gået til sangundervisning. Hvor lille var du så? Jeg var nok 10. 10? 10, da jeg begyndte at synge. Det er sådan cirka sådan. Ja. Og jeg har altid sunget efter at se det, altså dengang 10 år, ja, der var Creamy og alle de der hits for kids og sådan. Jeg har altid sunget efter at se det og prøvet at efterligne stemmerne. Og så har jeg stået foran spejlet og bare sunget, og så rykker jeg op i årene, og så begyndte jeg at spille lidt mere musical. Jeg elsker musical i Herning og lidt friluftsspil. Og jeg har fået sangundervisning i musikskoler og gået til stammespil, band, og det hele bare ved musik og sang. Og så da jeg var 14 år, 13 år, der meldte jeg mig til Scenadin på TV2. Og det var der, hvor Peter Ålbæk var inde? Nej, det var Talent. Det var Talent? Scenadin, det var langt hen i 2005. Okay. Der meldte jeg mig til med Fuld af Natten Stjerner fra Lis Sørensen og kom så i Love Show. Men røg så ud efter første gang. Ej, det kunne da ikke være bekendt. Hvem var dommer dengang? Det var Mads Vangsø og Etta Cameron, og jeg kan ikke huske ham den sidste. Men du fik 5 stjerner af Etta, ikke også? Ja, det gjorde jeg. Ja, men det tænkte jeg mig. Det var hun god til at give Etta. Ja, det var hun. Så og vi er desværre død nu, men ja. Fantastisk dame. Ja, det var hun. Og så har jeg meldt mig til sådan noget MGP for sjov, sådan nogle byfester. Og så har jeg været med i Talent 2008. Det er den, jeg kan huske. Ja. Med Peter Ålbæk. Ja, og Julie Steinke og Martin Hall. Og så ville jeg prøve det for at give noget, altså vise, at jeg kan synge Gitte Henning, Danstoppen, og lidt mere specielt. Og så
Så fik jeg syet sådan en gammel kjole fra den gang. Hvem syede den? Det er en fra familien. Okay. Skønt med sådan en familie. Ja, som rigtig gerne vil hjælpe med at sy. Og så fik jeg sat håret ligesom dengang. Og så gik jeg bare ind og fyrede den af for 3 dommer. Og jeg var ikke nervøs, faktisk overhovedet ikke. Og altså, der jeg skulle have min bedømmelse, jeg var i en helt anden verden. Jeg tog mig overhovedet ikke af, hvad de sagde til mig. Det er først efter, bagefter, man sådan lige tænker sig, fordi det hele det er så stort, når man står der, ikke? Og så bagefter tænker man, okay, han sagde faktisk hårde ord til mig, Peter Aalbæk. Men jeg havde sådan, og jeg håber, jeg får et ja fra Julie Steinke. Og Martin Hall var sådan lige lidt på vippen med, men jeg vidste, jeg fik nej fra Aalbæk. Det vidste jeg på forhånd, fordi han var sådan, som han var. Hmm. Peter Aalbæk, ham kan vi ikke lide. Nej. Men så kom jeg så til udvalgelsen i Tivoli, hvor vi blev udvalgt til semifinalen på live TV. Og der var jeg rigtig, rigtig glad og rigtig rørt. Og så skulle jeg så synge en anden Gitte Henning-sang. Jeg snakker med mig selv. Mm. Og der fik jeg syet en kjole mere. Og det også var, et medlem af familien? Ja, og det var en kopi fra det danske Melodi Grand Prix, den kjole, hun havde på dengang, Gitte Henning, okay, da hun sang. Var I så inde at finde det klip, og så tog du et billede med kjolen og sagde, sådan skal den se jeg ud? Jeg fandt en bog, okay, hvor hun stod fint i kjolen. Og så syede hun så efter det billede. Ja, og så fik jeg også sat håret som dengang, og så sang jeg så i semifinalen, og der kunne Peter Aalbæk godt lide det. Okay. Der roste jeg mig faktisk. Vi kan godt lide Peter Aalbæk alligevel. men jeg gik så ikke videre fra seerne, men dommerne kunne rigtig godt lide det. Vi kan ikke lide seerne nu. Men dommerne kunne rigtig godt lide det. Okay, det var skønt. Men skal vi ikke lige tage et klip med dig nu her, som vi jo har filmet lidt på den her turné, der var rundt i Danmark med Dansk Lærerprøve 2011. Ja. Og det her, det er jo filmet på midten af turnéen, og det er jo grund til, at jeg ikke har noget for slutningen af turnéen, det er fordi, at jeg skulle låne mit kamera, fordi han skulle få en familieudflugt. Og der må man jo så prioritere, og jeg sagde, det er ekstremt vigtigt det her, Stig. Jeg skal på familieudflugt, jeg skal ned til Himmelbjerget, så kan jeg ikke låne dit videokamera. Og det bliver jeg nødt til at sige ja til. Sådan er det jo, Louise. Ja. Sådan er det. Men du gør det jo rigtig godt her på klippet. Tak. Louise, så skete der jo det, at du blev kontaktet af Sony. Efter de her programmer, om du havde lyst til at lave et Gitte Henning-album. Kan du fortælle lidt om det? Ja, jeg blev kontaktet af Sony Music i København, om jeg ville komme over til et møde, fordi de havde set Talent 2008, og de var meget begejstrede over, at jeg kunne kopiere Gitte Henning så godt. Men det ville vi gerne, og vi tog så derover, og det var vældig hyggeligt, et rigtig stort pladeselskab derovre. Og så sad vi du skal faktisk helt op i toppen af bygningen næsten, ikke? Ja, det skal man. Og så sad vi så og sludrede lidt frem og tilbage. Hvorfor gik det Henning, og de havde planer med mig, og så var det meningen, at jeg først skulle lave en single. Men så sagde Ole Rebner så, som var en af mine, hvad kan man sige? Kontaktpersoner. Ja, at vi laver sgu en CD. Nå, hold da op. Sagde han sgu? Nej. Det må man helst ikke på tv. Nå, vi laver en CD. Vi siger ikke sgu på tv. Vi laver en CD med dig. Med kun Gitte Hennings sangen.
Så sagde jeg, ej, hvor fedt, og det ville jeg jo rigtig gerne. Det er jo det, jeg er gået og ventet på, ikke også? Og selvom jeg ikke vandt talent, så fik jeg jo en pladekontrakt alligevel, ikke også? Så det er lidt fedt at tænke på. Og så skulle jeg så sidde og udvælge, eller jeg tog hjem selvfølgelig, og så skulle jeg så udvælge nogle sange fra min Gitte Henning CD-boks, jeg har derhjemme. Og så valgte jeg jo nogen, som folk kendte, og nogen, som jeg synes betyder rigtig meget for mig. Og så, hvor mange sange var det, du valgte ud? Det var 16 sange. 16 sange. Hvor mange kom der på CD'en? 16. Så du fik simpelthen din ønske opfyldt, ja. Eller valgte de nogle andre sange ud også? Nej, men det var kun mine sange. Så de valgte ikke nogen. De valgte ikke nogen, så simpelthen, nej. Sony, de er nogle meget flinke mennesker. Ja, ja. Der var ikke sådan, at de kom og sagde, vi skal lige have den her på. Nej, nej, nej. Du valgte simpelthen 100% selv. Ja. Det er jo flot. Ja, det er det. Og så sendte jeg så dem over, de skulle lytte på, og de godkendte dem alle sammen. Ja, men hvordan var det så? Jo, så skulle jeg jo finde musikerne. Og der dem, der hjalp mig med at indspille Jeg snakker med mig selv, til Talent, Old Boys Big Band, fra Tem og Bryrup, det er Big Band, de skulle så hjælpe mig, fordi der var meget trut i gamle Gitte Hennings sange, og det Big Band og sådan. Og de hjalp mig med al musikken til sangene. Så de var med i studiet og indspillede det? Nej, de indspillede først alene. Okay. Og så skulle jeg så ind og indspille, og det gik rigtig, rigtig godt. Jeg kunne tage 2 sange på en halv time, fordi jeg kunne dem allerede. Og det er meget flot, kan jeg godt lige indskyde her. Og jeg synes også, at jeg kan indskyde, fordi nu er det her backstage, hvor man skal ligesom vide lidt om, hvad sker der egentlig på pladeselskaber. At Louise, hun får lov til at vælge sange ud selv, er egentlig ret unikt. Normalt sidder der altid nogle folk på et pladeselskab, der gerne vil have et ord, skulle have sagt, og vælge nogle andre sange ud og sige, ja, men vi skal lige og tænke lige på og sådan ting. Så det er ret flot, at du fik lov til det. Det synes jeg også. Og så skulle jeg så indspille dem, og det gik rigtig godt. Og så, ja, så skulle jeg over og have taget fotos til mit cover, og det skulle være rigtig, rigtig træs og stil, så jeg fik jo håret op og på sådan en vespa-scooter ligge, ligesom man gjorde dengang i 60'erne. Og så skulle jeg indtale sådan, altså, i min reklame, og der fik jeg lov til at bruge gammelt sprog, og så skulle jeg så indtale, altså, kære publikum, det er min CD. Nej, kære seer, undskyld, det er min CD. Og med Gitte Henning og det hele, ikke også? Og der er jo lige en ting, jeg vil indskyde her, for gammelsprog, det er du mester i. Fordi er der nogen, der kan lide at se gode, gamle danske film, så er det Louise Espersen. Ja, nemlig. Jeg elsker gamle film. Og jeg skulle lige sige, at på CD'en, der er jo Lillefrøken Himmelblå på. Og så skulle vi så finde kunstner, som vi havde sådan Stig Rossen. Og jeg sagde nej, ikke? Jo. Ja, jeg kan godt huske, at du spurgte, nej, det må du give til en anden en. Ja. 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 Vi havde ind over Stig Rossen og Kurt Ravner, men så, hvad med Kjeld Haik? Jo, men så kontaktede de Kjeld Haik. Det ville han da rigtig gerne. Og så gik vi så i studiet og indspillede den, og jeg blev rigtig gode venner med ham. Og så det er faktisk ham, der har sat, altså hvis jeg ikke havde mødt Kjeld Haik, så havde jeg ikke kommet med på Slærerboraden. Det havde du ikke, fordi sagen var den, at nu er jeg jo manager for dig, det kan vi godt se ud over studieværet lige nu, så er jeg også manager. Ja, ja. Og sagen er den, at Kjeld han gik ud, mens han faktisk var i studiet, og tog telefonen og ringede til mig og sagde, Stig, jeg tror, vi har fundet en pige, som vi kan tage med på Slærerboraden. Fordi på det tidspunkt havde jeg faktisk kigget på en anden pige også, som var inde i billedet til at skulle med. Ja. Og sagde, Kjeld, send mig straks noget, så jeg kan høre det. Ja. Og så Peter fra Sony, han tog også kontakt til mig, og så lyttede jeg og sagde, ja da, det er da Louise, vi skal have på. Ja. Og nu er der med på Slærerboraden 2 år i træk. Ja, ja. Fantastisk. Det er dejligt, ja. Og så er der også en sang, der hedder, du skulle bare tage det roligt. Og der fik jeg jo Gitte Henning. Gitte Henning vil da ellers ikke spille sin gamle sang. Nej, det ville hun ikke, nej. Men hun fik noget sendt over i Tyskland, ned i Tyskland, af mig, og hun blev jo helt... Jamen, hun troede først, hvorfor synger hun det? Jamen, det kan jeg ikke se, hvorfor jeg skal over... Jamen, kan du ikke se, at hun kopierer dig helt vildt, og... Hun ville så gerne møde dem. Så tog hun så til København, og vi havde nogle rigtig gode dage sammen og lærte hinanden at kende. Vi var ude at spise. Og det var bare, da jeg så hende, shit, det er Gitte Henning, og altså, hun er meget mindre end mig. Altså, jeg er lidt højere end hende. Er du det? Ja, det er jeg. Så hun er en lille pige? Ja, det er hun faktisk. Okay. Og så skulle vi så indspille de sange, eller den sang, og hun synes, jamen, hun kopierer mig jo helt vildt. Det er jo, altså, hun kunne høre sig selv på den gang, og hun synes faktisk, at jeg synger meget bedre end hende. Altså, hun sagde faktisk, at Louise lyder meget mere som Gitte Henning, end jeg nogensinde selv har gjort. Ja, ja. Og det vil jo følge mig. Oh. Det vil jo følge mig i hele mit liv, ikke også? Mm.
Lad os lige tage et klip til her fra slærebrænden, hvor du sidder og synger, eller ikke sidder. Du står jo faktisk og synger, skal vi blive enige om det? Jo, jo. Du sidder faktisk ikke ned på noget tidspunkt. Nej, det gør jeg faktisk ikke. Nej, det gør du ikke. Så vi tager lige et klip her fra slærebrænden. Jeg synes jo, at du synger fantastisk, Louise. Tusind tak, Stine. Og det er sjældent, man ser nogen inden for nye talenter inden for danstop-genren, som har sådan en fantastisk røst, som du har. Tak. Og så har du jo forbedret dig. Hver eneste gang, jeg har set dig, så tænker jeg bare, wow, hun bliver en stor stjerne en dag. Tak, ja. Louise, hvad er dine planer her for den nærmeste stykke tid? Jeg skal til at være med i en musical, Les Miserables, i Silkeborg Musik- og Teaterhus til oktober. Hvor jeg har en hovedrolle. Min første hovedrolle nogensinde. Hvad spiller du i den musical? Korsette. Okay. Og så skal jeg jo bare ud og synge en masse. Og jeg skal ud med gemalerne også og spille. Og jeg skal til Danstop Festival og til sommer. Og så tager jeg ud og optræder med min eget Gitte Henning, der var en halv time. Det gør det jo ikke. Og der kan man jo godt. Det er jo ikke sådan, at det kun er stor opsætning, at du optræder i, vel? Altså, nej. Hvis nu herre og fru Jensen, de godt kunne tænke sig at engagere dig til at synge til et bryllup, eller til whatever, et sølvbryllup. Altså, Jein Bertelsen har spurgt mig, for jeg kan høre hende til mit sølvbryllup, og siger, Jein, du skal lige giftes først. Men sådan er der jo så meget. Ja. Vil du så stadigvæk ud og optræde til den tid? Sølvbryllup, hvornår er det? 12,5 år eller sådan noget, Stine? Det er måske 20 år frem til. Det er lang tid, Jein. Men sådan er det jo altså. Men altså, du tager ud og optræder også til private fester, og du tager også ud, hvis det er, at der er en bank, der skal have en underholdning. Ja, hvad det gør jeg. Ja. Det er alt. Og der kan du tage med gemalerne, som jo faktisk er Birte Kærs bane, som du så låner lidt, når Birte hun holder orlov. Ja, det gør jeg. Det er da ikke dårligt. Nej, de spiller fantastisk, så det lyder godt. Og det kunne vi jo se på klippet, for det er jo faktisk gemalerne, der har spillet som orkester på Dansk Lærerparade. Det er det nemlig. Ja, jamen, det er fantastisk. Yes. Louise, jeg ønsker dig rigtig meget held og lykke. Tusind tak, Stine. Det var en fornøjelse, at du ville komme ind i studiet. Jamen, selvfølgelig. Og snakke med os. Det var så lidt. Eller snakke med mig. Jein, han er jo gået ud og løbe sig en tur. Han kalder løb med en, så ved jeg godt, at han bare lunder. Og det betyder, at det tager lidt længere tid for mig at komme tilbage, så jeg bliver nødt til at afslutte udsendelsen på vegne af Jein. Og det er der selvfølgelig mange, der er glade for. Der er også nogle, der ikke er glade for det. Det er for eksempel hans kone, der ringer ind og siger, hvor bliver Jein af? Men under alle omstændigheder, så er Jein tilbage igen. Næste udsendelse. Ha' det godt så længe. Hej.